Redigere dit site hos WordPress.com. Jeg har nævnt flere gange, at du kan arbejde med temaer eller skabeloner, hvad du vil kalde det, og nu vil jeg gerne vise dig, hvordan. Skabeloner er meget fundamentalt i WordPress, og du kan virkelig, virkelig skifte udseende og gøre lige, hvad du vil. Jeg går ind under design her, og så ser jeg temaer. Jeg prøver at køre lidt ned og se, om der er nogen, der er spændende. Den der ser der meget skæg ud. Men som sagt, du kan finde tusindvis af gratis temaer. Jeg siger Activate this design. Ja, lad os bare aktivere den. Det kan godt være, den er pæn. Okay, lad os prøve at kigge på webstedet. Som du kan se, så har den fået et helt andet udseende nu. Jeg synes faktisk, det her er pænere. Men jeg vil arbejde videre med mit tema, og jeg klikker på Edit Homepage. Jeg har nu tilbage i min hovedmenu, og jeg vil gerne lave en ny side, så jeg kan gå under sider her. Og så siger jeg bare tilføj en ny side. Og herinde, der kan jeg vælge et eller andet layout, hvad jeg nu kunne tænke mig at gå til mig den der. Så den tager jeg, Use About Layout. Og så kan jeg begynde herinde at arbejde, ligesom i den første video. Jeg kunne sige Add Block, og så sætte for eksempel en paragraph, hedder den vist, eller tekst. Har vi den her afsnit, der var den. Og så jeg udgiver. Og skal jeg klikke to gange. Og det var så det. Så burde jeg have lavet en side. Skal der lige se det, skal vi ikke? Se side. Sådan ser den her ud, og bemærk at den stadigvæk ligger inde i det andet layout. Nu vil jeg gerne tilbage til mit websted. Jeg klikker herop mit websted, og så er jeg tilbage igen. Jeg vil tilføje en ny side, og denne gang kunne jeg godt tænke mig at lave en blog. Der er noget hernede, der hedder Blog Pages, og den synes jeg, der er meget pæn. Så jeg siger Use Blog Layout. Der er så lidt, det er lidt specielt ved blog, at man skal også helst lave nogle indlæg, og det gør man på en særlig måde inde i WordPress. WordPress er særdeles velegnet til at lave indlæg, så jeg skriver et indlæg her under indlæg. Dem der, dem gider jeg ikke lige at se på. Papirkår. Papirkår. Og papirkår. Der ligger nogle ting inde i WordPress i forvejen, men nu laver jeg et nyt indlæg. Og herinde, der skriver jeg, hej, velkommen til min blog. Så kan jeg så skrive noget tekst her. Og igen, skulle jeg få lyst til at sætte billeder eller noget ind, så kan jeg bruge den her op og lave en ny blog. Men altså, en blog er den her gang ment en sektion på en side, og ikke en blog, hvor man skriver en masse indlæg, og så viser det. Jeg klikker på udgiv og udgiv, og det var det. Lad os så lige prøve at se det en gang. Jeg hopper over i WordPress, og under sider her, der er min blog, så jeg går ind. Åbner den igen, tager bare forhåndsvis, og sådan ser det ud. Som du kan se, så er der allerede nu noget tekst ind, det jeg skrev før. Jeg er tilbage i min hovedmenu, og nu kunne jeg godt tænke mig at lige styre de menuer der. Så jeg hopper ind under design og siger tilpas. Jeg har mange muligheder for at tilpasse tingene herinde. Det afhænger igen lidt af de enkelte temaer eller skabeloner. Og nu vil jeg gå ind og arbejde med menuer. Jeg opretter et nyt menu. Kan jeg få topmenu? Du kan se ude til højre, der er et menu i forvejen, men jeg vil gerne selv bestemme, hvordan det ser ud. Og hvor ønsker jeg at placere den henne? Jeg ønsker at placere den op i toppen. Så jeg siger næste, og så skal jeg tilføje punkter til menuen. Jeg vil gerne have forsiden ind som et link, og så kunne jeg også godt tænke mig bloggen, og jeg vil gerne have about. Skal vi tage flere ind? Nej, lad os bare stoppe her, og så går jeg ned. Og gemmer det her. Gem ændringer. Og så kan du se, at de er kommet op i toppen herover. Sådan vil det se ud. Men jeg vil lige vise dig noget snedigt.
Lad os nu sige, at jeg godt kunne tænke mig at få home ind som et underpunkt her. Jeg skal lige sige klik på den, og så kommer den over. Hvis jeg trækker den ind, sådan der, indad, skal vi have den lukket. Men nu trækker jeg den et hak ind, så kan du bare se, hvad der sker. Hvis jeg trækker den et hak ind, sådan der, og siger gem ændringer, det behøver jeg ikke engang, den kom der allerede, så vil den faktisk ligge der som et underpunkt. Så på den måde kan du styre din menu. Der er mange måder at arbejde med layout på inde i WordPress, og det kan både gøres dybt professionelt, og det kan også gøres nemt. Jeg vil lige vise dig noget her. Det irriterer mig, at den her side, den hedder Home, og det der billede der bjergene, det er jeg egentlig heller ikke begejstret for. Så jeg klikker på det, så retter jeg bare Home til forsiden. Og det skal jeg lige opdatere. Det vil faktisk slå igennem i menuen. Det ser vi om et øjeblik. Så kan jeg gå ind her og få finger i det billede, og så kan jeg sige Replace Open Media Library. Du kan lægge et nyt billede op her. Jeg har lagt et billede af en strand ind fra tidligere, så det går jeg ind og siger Indsæt. Og så er det faktisk billedet fra stranden derinde. Og så tror jeg gerne, jeg vil se det her på forhånd. Sådan ser det ud. Sådan ser det ud. Jeg har nu ændret navnet på forsiden. Fint. Jeg hopper over i WordPress. Og så kan jeg se, at den er ændret her. Og hvis jeg går over i min hjemmeside her, så kan jeg også se, at den er ændret både i menuen og her på forsiden. Så med ret simple midler kan du altså skabe en hjemmeside.